in Atlanta. Just a double in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Min frækker. Så er Mettes bil kommet. Hej Mette, jeg er på vej med din bil. Husk også lidt besked. De her sæder her, de er seriøst produceret af en flok engle med vatfinger, fordi hold kæft, man sidder godt i dem her. Til jer, der kender brandet Hesten, som laver virkelig luksuriøse senge, ikke også? Shit, man sidder godt. Hold kæft, der er varmt herinde. Nicky, kan du ikke lige hente en kaffe? Og de der Haribo, de der rondeller der, tag dem også. Få fat i en diplomatbil, og I skal se den her bil her. Det er en BMW 750 Li. Det er sådan en lang model, det her. En bil på over 2 tons, så tænker man, den er langsom. Ej, det er den så bare overhovedet ikke. Den er fra 0 til 100, jeg tror det er på omkring 4,6 sekunder. Det er altså en 8-cylinders motor, der ligger her i med 450 heste. Og ved I, hvad det bedste af det hele er? Hvis man er rigtig, rigtig heldig og har fødselsdag, så kan man jo smide flag på fronten, for det er det, der også lavet til. Sindssygt. Det er jo meget fedt, man har sådan en, ja, hvad er det, sådan Android iPad, man faktisk er. Ja, det er Android, det er Samsung. Så det er jo det Android, man har her, hvor man simpelthen har faktisk alt styringen her på. Der er light og sun protection og seats, og lad os prøve at trykke på et eller andet og se, hvad der sker. Hvad sker der? Oh, så giver der gang i hele spilledåsen her. Hold nu kæft, mand. Der åbner vi altså lige, kørte vi lige solgitter ned og panoramataget til side. Vi kan prøve. Her lukker man det igen. Og jamen altså, jeg kan blive ved sæderne, der er jo massagesæderne. Du kan køre sæderne frem og tilbage i forskellige positioner. Vi kan styre radioen herfra også. Hvad sker der? Oh, der er gang i musikken. Jeg tror, NASA's rumfærge, den kan mindre end den her. Altså, det er jo helt, helt vanvittigt. Det hele kan jo ikke gå op i sjov og ballade. Så nu tager vi lige bordet frem her. Og seriøst, jeg mener det. Hvad skal jeg med Emirates? Jeg kører direkte til Dubai. Så kan jeg sidde og arbejde samtidig. Inden vi skal ind og aflevere den her bil til Mette, så skal vi have en rundtur i den her fede ø, så fordi en BMW 750 Li, som er den lange model, det er en sjældenhed på de danske veje. Og det er også en bil til, ja, godt over 2 millioner kroner. Specielt med alt det udstyr, den her er i. Og den anden ting er også, jeg forstår sgu godt, man vil være minister. For prøv lige at komme med og se det her. Så har vi sat os ind i den absolute ultimative ministerbil. Som jeg fortalte jer lige før, så er den her jo spækket med udstyr. Massage i sæderne, hvor der er flere forskellige kombinationer af massage, som man kender. Man kan justere sæderne op og ned, man kan justere ryggen, hvordan man vil have trykket i ryggen, også hvis du bare sidder helt almindeligt. Man kan justere sæderne opad. Vi har skærmene, hvor du har infotainmentsystem, hvor du selvfølgelig kan styre, hvad det hedder, musik og varme og alle de her forskellige ting. Vi har mood light, som man ser i døren her. Når der er mørkt, så giver det den her varme belysning, luksuriøs belysning. Du kan se ambient light, som man kan styre på Android system man har her, hvilket også er, det er også et tilkøb. Og her kan du jo, som I har set tidligere, kan man jo styre alt. Benpladsen til, det vil jo typisk være ministeren, som mig, der skal sidde her. Der kan man køre ned til benene. Det her, det tager bare fucking lang tid at køre frem og tilbage. Det går langsomt. Total minus. Men anyways, et luksusproblem. Du kan styre sæderne her. Din nakkestøtte kan du styre op og ned her eksempelvis. Du kan køre sædet frem, sædet tilbage. Så det her, det er jo bare toppen af poppen, det her. For der mærker du virkelig luksuriositeten i sådan en BMW her. Og det er jo også BMW's aller yderste luksusklasse, det her. Det bliver ikke bedre, specielt den her lange model, som er, den er jo 5,2 meter lang. Det er jo en ordentlig bandit, det her. Dem, som byder op til dans til den her, det er nok Mercedes S-klasse. Jeg vil også sige Audi A8. Skulle man give VW lidt credit, så lad os da gøre det. Så tror jeg, det er Phaeton, der nok er med der også. De tre biler er nok den, der byder op til dans her. Det her, det er en vanvittig dyr øse at køre rundt. Ja, det er jo en benziner V8'er.
Den koster jo nok lidt at holde kørende. Så er jeg lige hoppet på forsædet, og jeg ved sgu egentlig ikke helt, hvad jeg laver på forsædet. Men nu er jeg her, så kan vi lige så godt gå den igennem. For lige at tage nogle af de mindre detaljer, vi også havde før, nu var vi bag i, hvor vi snakker om, hvor luksuriøs den er, og alle de ting, den kan. Fordi der er en uendelig liste af udstyr, hvad den kan. Men her, der har vi jo Harman Kardon-anlægget i, også spiller jo helt kanon igennem bilen. Noget, der er rigtig fedt ved den, det er for eksempel, hvis den kører i komfortens luftundervogn. Den kører simpelthen så smooth, det er som at køre på et flyvende tæppe. Du mærker ingenting, det er virkelig vanvittigt. Du har den i sport, hvor den så strammer lidt mere op i styringen. Motoren lyder rigtig godt også, når den får lidt tæv ved 8'eren. En anden ting, der er lidt sjovt, det er chaufføren, han skal holde svågen. Så der er ingen adaptiv fartpilot i den, fordi det er en gammel diplomatbil, og der kører de simpelthen ikke med adaptiv fartpilot. Men den har lane assist og limit og alle de her forskellige ting. Men adaptiv fartpilot, det har den ikke til 2 millioner. Nu er jeg sur. Hej Mette, det er Mikkel. Jeg står herinde på Christiansborg nu. Ja, Mikkel fra Bilgruppen af. Ja, jeg står hernede med ja, en 5,5 meter til dig. Ja, Mette, det er bilen, vi snakker om, din frækker. Det er nok en af dem, du bliver nødt til at slette. Men kommer du ned?